Thank you.
Fast, men den her, den kan vi lige tage af, så man kan få en hånd ind. Ja. Det der sidder også en herhenne, der kan ja. Lide. Og så, så skal der bare ligge skum på. Ja, og den type. Ja, ja. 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 Mm. Så det bliver det næste, det bliver det stykke her, herhen til, jeg skal i gang med. Mm. Det er flot også.